og leve med ham, både i medgang og modgang. I hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand at leve med sin ægte hustru, indtil døden skal være. Og lige så spørger jeg dig, Litter Hjerneslev Jæger. Vil du elske og ære ham kære, og leve med ham både i medgang og modgang? I hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru for at leve med sin ægte mand, indtil døden skal være. Nu hænger jeg rigtig fast. Ej, den fine kjole. Den er virkelig kædet sammen. Skal jeg hente værktøjskassen? Ja. Det tog skidt, Marianne. Marianne, gå ikke huske det. Jeg ved ikke lige. Ej, prøv at se her, prøv at se her, prøv at se her. Skal du ikke mere? Nu tager det lang tid. Almægtige Gud, som skabte mand og kvinde til at leve sammen i ægteskab og velsigne dem. Vi beder dig, velsign også disse to, og lad dem altid leve af din nåde og i indbyrdes kærlighed. Fader vor, du som er i himlen, helliget vor det dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er rige og magten og ære i evighed. Fred, hør det. En gang jeg kan nå det. Nej, det er så kan komme herop igen. Så lavede det som om, at det var lige nu. Ja? Okay.